Intet morgenbord uden en ny dag på Diablo. Det her er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Selvom det er en festlig fredag, og weekenden ligger lige rundt om hjørnet, så skal vi faktisk nu til et forholdsvis alvorligt emne. Jeg har nemlig fået besøg her i studiet af en veteran. Det er dig, Morten Gudbjerg Carlsen. Godmorgen og velkommen til. Godmorgen. Og du var ude i 93, udstationeret for det danske livregiment. Hvordan var det? Det var spændende. Det var altid en oplevelse. Jeg har jo lige været værnepligtig i 11 måneder, og nu skulle man så ud og afprøve, om man så også havde lært noget, eller om det kun virkede hjemme på kasernen. Du var i Kroatien, og det var jo som en del af det tredje danske, den tredje danske bataljon dernede. Ja. Hvad var det for en tid, og hvad var det for en oplevelse? Åh, det er jo et meget stort emne. Altså, det er jo noget helt anderledes end det, man er vant til herhjemmefra. Altså, man kan næsten ikke sætte sig ind i det. Selvom at ens venner og familie og så videre er sympatiske og empatiske mennesker, så er det utroligt svært at forklare, hvordan det egentlig var at være dernede. Det var jo et område, hvor... Altså, den by, hvor jeg var stationeret i, det var sådan en mindre by, sådan ja, på størrelse med Gudme eller sådan noget. Og det havde været nogle få år før, havde det været et fint og velfungerende lille landsby. Og nu der var der ikke et eneste helt hus. Der var granathuller, riffelhuller, altså der var skudt på alt. Der var ingen træer, stort set. Alt var gråt. Og I var så i en endnu mere prekær situation, fordi jeres mandat var faktisk løbet ud, så I havde sådan nogle situationer, hvor I faktisk ikke rigtig måtte noget. Ja, lige præcis. Det er jo selvfølgelig frustrerende, når man træner til nogle ting herhjemmefra, og så må man faktisk ikke afprøve det, når man kommer derned. Der var nogle meget strenge regler for, hvad vi måtte og hvad vi ikke måtte. Men vores hovedopgave, nemlig at holde de stridende parter fra hinanden, kroaterne på den ene side, serberne på den anden side, den løste vi. Men kan du prøve at forklare, altså for os, der ikke har været udsendt, hvad er det så, når man kommer hjem, hvad er det, man har brug for? Man har brug for noget støtte, man har brug for nogen, der forstår en, der forstår, hvad det er, man har stået i. Og dengang, forsvaret er blevet bedre til det, men dengang, der var de ikke ret gode til at tage os hjem. Den gruppe, som jeg var i, vi havde en meget voldsom oplevelse undervejs dernede. Og da vi kom hjem, der blev vi bedt om at komme til psykolog, samlet som gruppe, 6 mand. Vi sad så et par timer sammen med en psykolog og en psykologstuderende, og hun konkluderede, at hun havde godt nok lidt for svært ved at forstå, hvad det var, vi snakkede om. Fordi vi snakkede sådan kautervælsk af... Det er sådan noget blandet sprog, I havde opbygget selv, ikke? Serbokroatiske gloser, ja. Der blandede sig ind i. Men hun konkluderede, at vi havde et rigtig godt sammenhold, og vi var en god støtte for hinanden, og det skulle nok gå. Og så blev vi hjemsendt. 3 dage senere, så sad vi 6 forskellige steder rundt i Danmark. Og selvom man har... Så er der ikke noget støtte, jo. Nej, for jeg skulle til at sige, selvom man har en god familie og et godt netværk og en masse folk omkring en, som vil det bedste, så er det ikke helt nok, vel? Nej, lige da jeg var kommet hjem, jeg var faktisk stadigvæk i uniformen og med den blå beret på hovedet, så løb jeg ind i en gammel kammerat, som var begyndt på universitetet, og han stiller mig 2 spørgsmål. Har du skudt nogen? Så du nogen døde mennesker? Og da jeg svarede nej til begge dele, så begyndte han at snakke om, hvor hårdt det havde været at starte på universitetet. Og jeg synes godt, jeg ville have snakket lidt om de krigsførende parter, og hvordan vi havde holdt dem adskilt, og vi havde uddelt noget nødhjælp. Men det fæs lige. Han er i øvrigt en rigtig flink fyr. Vi er stadigvæk kammerater, men altså... Han var så optaget af det her, at starte på universitetet. Men er det også det med, at det er svært at komme hjem, og så at vi andre ikke helt forstår det, fordi... Nu sad jeg lige før og fik en kop kaffe, og talte om, at du kan beskrive for eksempel, hvordan det er, hvis en snigskyttes kugle sådan kommer flyvende forbi i brysthøjde. Du kan måske beskrive lyden, eller lave en lyd, der minder om det, men du kan slet ikke beskrive følelsen. Der skal man have været i det. Ja, lige præcis. Og det er jo også derfor, at vi er nogle stykker, som driver det, der hedder Veterancafé Svendborg. Nede i frivillighuset, nede i Havnegade nummer 3. Første torsdag hver måned fra 19 til 21. Ja, jeg skal sige sekund. Veteraner kan snakke med veteraner. Det er jo ikke kun soldater. Det er også folk, der har været udsendt som nødhjælpsarbejdere. Det er læger, sygeplejersker. Det er politi. Vi forstår nogenlunde, hvad det er, når man har været ude. Forstår, hvordan det er at være væk hjemmefra. Hvor svært det er at komme hjem til familien. Og så kan det være, at jeg har været på Balkan i 93. Jeg sidder og snakker med en, der har været i Irak 20 år senere. Men de sådan helt grundlæggende følelser, frustrationerne og glæderne og de ting, hvor man sådan bliver rigtig stille og indadvendt, det er stort set det samme.
Og der forstår vi hinanden på en anden måde end en familie, venner og langt hen ad vejen også professionel. Ikke at jeg taler psykologer ned, vil jeg godt lige sige. Fordi dem har vi, dem har vi også stor glæde af. Man har både brug for en skier, en gaffel og en kniv, ikke? Det kan have forskellige ting. Psykologiske mekanismer. Men hvordan det føles, hvordan luften smager, når man er ude i et missionsområde. Mm. Det er andre veteraner, der forstår det. Så kan det godt være, at det er en, der har været udsendt som politibetjent, eller været udsendt som sygeplejerske, og mig som soldat. Men de helt grundlæggende ting, der forstår vi hinanden. Men når man så kommer hjem og skal i gang med livet igen, jamen så er det sådan noget som en veterancafé kan være en god hjælp. Jeg ved, den har sådan levet sådan et liv, hvor den er sådan op og ned. Ja. Men I var, da der for nylig var flagdag for Danmarks udsendte, så ved jeg, at vi var nogle tidlige udsendte, der mødtes og sagde, at vi bør puste liv i det. Og det har I så gjort. Og det er, som du selv siger, det er jo over i Frivillighedens Hus, hvor der ligger andre ting nede. Den anden ende ligger der den katolske kirke. Og det er hver den første torsdag i måneden. Ja, hver den første torsdag i måneden fra 19 til 21. Og hvad laver I så? Ingenting. Vi sætter os ned med en kop kaffe eller en kop te, og så sidder vi og snakker lidt. Og selvfølgelig bliver der udvekslet nogle, altså der er flest soldater, og selvfølgelig bliver der udvekslet nogle soldaterhistorier. Og jeg vil sige, at en stor del af de der soldaterhistorier, de er meget tæt på at være sandfærdige. Mm. Men nej, det kan også lige så godt være, at vi snakker om fodbold eller vejret, eller at... Men er det et eller andet har et barn, der begynder i specialklasse eller et eller andet, og der han også prøver det. Altså, det er det der, når man er sammen med nogen, der forstår det, man selv har været igennem, så behøver man ikke at sidde og snakke om det, fordi vi forstår godt. Men nu kan man sige, en gang om måneden, der er langt imellem møderne, og det kan jo være sådan, jeg har hørt for tidligere udsendt, at man kan høre en lyd eller få en duft eller et eller andet, der lige laver et flashback, og så sidder man i sovsen igen, om man så må sige. Ja, der er nogen, der har det slemt. Altså, der er nogen Balkan-veteraner. Det er dem, jeg har mest berøring med, som stadigvæk ikke er kommet helt hjem. Vi har nogle stykker, som stadigvæk bor rundt omkring i de store skove, mere eller mindre permanent. Og der er nogen, der har det svært. Og der kan det være svært at gå ned på kommunen, systemet, hvis man kan få en kontakt ind med nogle andre veteraner. Svendborg Kommune har en veterankoordinator, Dorte Iversen, som i øvrigt også tit kommer til vores caféaftener. Og der kan man måske nogle gange lige få en snak med hende, og så sige, dag, så har man hils på hende, og så er det måske ikke så farligt at lige sende hende en mail, eller give hende et ring, eller møde op på hendes kontor. Og så er der også en mulighed for det, der hedder veteranstøtten, hvor man kan ringe døgnet rundt, hvis man har det rigtig skidt på 80 60 80 30. Der er nogen, der tager telefonen døgnet rundt, og som kan sørge for, at man får noget hjælp. Og så har jeg glemt at sige, at Veterancafé, nu snakker jeg om alle dem, der har været udsendt, men det er også for alle dem, der er pårørende til nogen, der har været udsendt. Så vi har også siddet og haft nogen, som kommer og så siger, min mand, han gør nogle gange sådan og sådan, eller han bliver helt indadvendt. Og ja. Så kan man sige, ja, det gør jeg også, men jeg har måske nået lige det ene skridt længere, så jeg kan fortælle om, hvordan jeg havde det på det tidspunkt. Nu virker du som en mand, der for stort dels vedkommende er kommet videre. Du virker glad og opløftet. Det er jeg også. Men selve udsendelsen var i bund og grund en positiv oplevelse. Det var dengang var det mit håndværk. Altså, nogen er gode som tømrer, nogen er gode som stilladsarbejder. Jeg var soldat, og det var jeg god til. Det var jo det, jeg lavede. Men er det fordi, du har gjort brug af netværket, gjort brug af andre udsendte? Er det også derfor, du er kommet videre selv? Det tror jeg bestemt, ja. Og så jeg har været god til at snakke om det. Og det har hjulpet meget. Men hvis jeg sådan lige skal runde af, så det, jeg hører dig sige, er, at det er jo altså også for os andre, når vi møder udsendte, så lige at tage tiden til at høre historien, og ikke bare sige, nå, du døde ikke, det var fint, velkommen hjem. Altså, men hør, hvad var det faktisk, der skete? Ja, det er rigtig vigtigt. Det er rigtig vigtigt. Vil du være den opfordring? Det er lidt ligesom, hvis man møder en faldgræder eller en brandmand, eller nogen, som indimellem står i nogle meget voldsomme situationer, eller hvor man er under et hårdt fysisk, hårdt psykisk pres, så kan man ikke bare sige, nå, okay, jamen, det har jeg også set en YouTube-video om. Mm. Prøv at høre lidt efter en gang imellem, så hjælper det. Vi snakker sammen, alle sammen, så er der mange ting, der bliver meget nemmere. Det prøvede vi i hvert fald her til morgen. Du skal have tusind tak, fordi du kom og fortalte mere. Ja, tusind tak, fordi jeg fik lov til at komme. Det var så lidt. Og så er det altså hver den første torsdag i måneden, der er mulighed for at komme til Veterancafé. Det er i Svendborg i Frivillighedens Hus. Held og lykke med det. Tak skal du have.
Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.